God aften. God aften og velkommen. Velkommen til Vok på TV. Klager lidt lave lys. Jeg er sådan set på vej i seng. Jeg gider ikke mere dage. Jeg har lavet over 20 videoer i dag med droner, men det er så på engelsk. Men i dag er det 1. marts, og det er også lønningsdag for mig. Jeg har fået min førtidspension i dag. Jeg har også betalt mit husleje. Jeg har betalt de der 7.200 til min online-lån. Jeg har betalt det hele, og mit fryser er fyldt med mad og køleskab. Jeg har mad til hele måneden. Min gamle mor kigger også måske forbi her i marts måned, men lige med noget lidt ekstra mad og lidt cola og lidt puslakrids og sådan noget ting. Danmark er jo genåbnet. Det er mandag nu, den 1. marts. Jeg vil godt se TV-avisen. Jeg nåede ikke at se nyheder der kl. 18.30, fordi jeg har været travlt hele dagen med at lave de der engelske dronevideoer. Med klokken er ved at være 8:30 nu, for nogle minutter. Så jeg har ikke rigtig fået nogen pause, fordi jeg bare har været ude i en køre. Jeg har lavet video lige siden i formiddags, lige 10 stykker. Det har jeg gjort hele ugen. Sidste uge har jeg lavet 100 videoer. Så jeg har ikke fået nogen pause. Jeg skulle ellers lige have ligget lige en halv time. Det gør ikke noget. Så skal jeg jo se nyheder, så bliver klokken 9:30, og så bliver jeg så træt, så bliver det klokken 10. Så vi gør det nu. Nej, Danmark er jo genåbnet efter 2 måneder. Og det vil jeg lige snakke lidt om. Nu vil jeg stille kameraet, fordi mit bord vender. Jeg skal blive nødt til at vende mit bord om. Kameraet er sat til nedad, fordi jeg har lavet dronen. Vi skal lige rette kameraet. Jeg er slet ikke færdig nu. Fordi vi skal have vendt hele bordet om her. Det tager ikke så lang tid, men det er bare ikke lige det, jeg har mest lyst til at sidde og lave nu. Nej, det er fordi, hvis jeg skal optage på skærmen her, så skærmen står rimelig langt væk. Det kan jeg kun gøre, når jeg vender bordet om her på langs. Nu har jeg simpelthen min powerbank, jeg er ved at skubbe ned på gulvet. Det må jeg selvfølgelig ikke. Den ligger lige i min seng nu. Det var så let for, nej, det var ikke en powerbank. Det var min eksterne USB harddisk på 4.000 GB til 800 kroner, så den skal ikke ned på gulvet. Yes. Og min computer, den gamle gamercomputer her, har problemer, at den bliver for varm her, så låser den. Den er allerede mega varm nu, det er fordi jeg har andre browser med droner og sådan nogle ting. Jeg har 8 browser tændt. I baggrunden er jeg ved at kigge på droner, noget video og sådan nogle ting. Lad os lige forsøge at stille skærmen der. Det var så ikke så meget for at snakke om. Det var ikke for meget at snakke. Nu rykker jeg skærmen til det omvendt. Jeg stiller kameraet her, så rykker jeg skærmen tættere på, så kan jeg også bedre se. Nej, det var ikke for meget for at snakke om det her John Hopkins her. Lad os lige putte den i fullscreen. Nej, det er F11. Sådan der, så skal jeg lige stille kameraet igen her. Jeg kan ikke rigtig sidde sådan mega akavet, det gør jeg, fordi jeg har også en arm, der er skadet og sådan noget. Right, det må bare være sådan, som det er her. Yes. Men det er 1. marts nu, da Danmark genåbner efter 2 måneder. Butikker åbner og alt muligt, og forsamlingsforbud fra 5 personer at rejse til 25. Men jeg tror altså også, at det betyder en masse ekstra smidt. Det gør det, fordi vi har den der muterede coronavirus B117, som bliver den dominerende nu i Danmark. Og den skulle smitte 60% mere, og når man bliver smittet med den, har man 60% større chance for at blive indlagt på hospitalet. Der er vist lige 1,1%, der dør af dem, som bliver konstateret smittet af coronavirus. Det er faktisk, når der er 100, der bliver testet. Lidt over 5 af dem vil dø. Nej, for eksempel der bliver fundet 500 om dagen i Danmark, der bliver smittet med coronavirus. Så er der altså 5 af dem, som vil dø om dagen.
Og der er jo før været sådan, at både 20 og 30 er døde om dagen i Danmark på hospitalet. Ældre mennesker døde af covid-19, og jeg synes, det er lidt kynisk. Regeringen ved udmærket godt, at antal smittede vil stige voldsomt frem til midt i april eller til slutningen af maj. De ved så bare ikke, hvor meget. Og jeg synes, det er lidt kynisk at regne med, at man bare accepterer, at måske 20-30 mennesker dør hver eneste dag i Danmark. Så 30 mennesker om dagen, det er altså 1000 om måneden. Jeg synes, det er lidt kynisk, at de bare kalkulerer med, jamen så måske så en i timen, der vil dø i Danmark af covid-19, 30 om dagen. Fordi vi åbner samfundet så meget, og man de er villige til at gå op til mod 1000. Og det er jo, de regner med, 870 vil blive indlagt, og midt i april måned efter deres beregninger der, men det er jo bare sådan nogle estimerede tal, det er jo ikke sådan nogle tal, man kan beregne. Det kan jo både gå den ene og den anden vej, det kan også blive meget værre. Men jeg tror, at det hele kommer til at lukke ned omkring 1. maj, når foråret rigtig kommer, så tror jeg, at det hele kommer til at lukke ned igen, hvis smitten bare stiger og stiger. Og vi når op på de der 800-900 indlagt, så tror jeg simpelthen, at regeringen får kolde fødder igen. Og så lukker hele Danmark ned før sommer her til maj måned. Men for at undgå det, så har de sat massetestning ind. Der er jo simpelthen flere, op til 400.000 om dagen skal kunne testes. Og der er fuld gang i massevaccination. Og der kommer masser af vacciner fra april måned, det er jo næste måned. Der er stadig mange på vacciner nu, men for april måned kommer der bare rigtig mange vacciner, tror jeg. Og så bliver der rigtig mange, der bare sker noget til rigtig april. Men derfor synes jeg også, at måske man skulle vente 2 måneder med at åbne op. Skulle man vente måske til 1. maj, til at når man havde alle de der rigtig mange overskud af vacciner, som de nu påstår. Der er ikke særlig mange, der er vaccineret i Danmark. Der er ikke mere end 3%, 3-4%, der er blevet færdigvaccineret. Ikke særlig mange, ikke engang 5% af befolkningen er vaccineret jo så. Men jeg forstår godt, man kan ikke holde det alting lukket. Det kan man ikke, og det er jo nemt nok for mig at sidde jeg på førtidspension. Jeg har jo min sikre indkomst. Jeg har jo ikke en lille butik, jeg har hele min private økonomi er bundet op på. Jeg har heller ikke ansvar for nogen ansat, der skal have løn. Og sådan nogle ting, så det er jo nemt nok for mig at sidde og være kritisk, for jeg har ikke nogen penge i klemme der. Det er jo ikke mig, der står i risiko for at gå nærmest personlig konkurs. Og konkurs med en butik. Sådan nogle ting, så jeg forstår godt, de gerne vil have åbent, det gør jeg godt. Der har også været kæmpe pres på regeringen for at åbne rigtig lang tid. Alle mulige har presset på, at hvert fald de blå partier vil rigtig gerne åbne bare det hele op. Men virkeligheden er jo nu, og vi har altså den der coronavirus-pandemi i verden, det er jo virkeligheden. Og det er altså sådan, hvor mere folk er ude og tættere sammen. Hvor flere bliver smittet. Vi har jo lige rundet årsdagen her for et par dage siden, er det 1 år siden. Her den 27. februar her i lørdags, blev den første tilfælde af coronavirus fundet i Danmark. Det er altså, der er over 2,5 millioner, der døde siden, og her har vi over 14 millioner. Yes, det er bipen, det er min oplader til mit batteri der. Men vi kan se her ud til højre her, hvor jeg har min mus. Kan vi se her fra januar, der faldt antal daglige sager, faldt ret meget, men det er så fladet ud nu. Og nu har vi den der muterede, så det kan flade lidt ud der, og så går det altså bare opad igen der. Det samme er ved at ske her med antal døde, det toppede der med 17.000 døde. Og nu er det nede på over 10.000, men der er altså stadig rigtig mange. 10.000 om dagen, det er altså 300.000 om måneden, som dør, og det er jo minimum, det er jo registreret tilfælde. Der kan være dobbelt så mange, jo. Altså de 10.000 her, det er registreret tilfælde, og så kan der være dobbelt så mange, eller tre gange så mange. Der er masser, der dør i Afrika, som aldrig bliver registreret. Der er hundredvis af millioner mennesker i Afrika, som aldrig er registreret. Dør millioner af mennesker, også i Asien, mega fattige lande, Indien og alle mulige steder. Der er rigtig mange fattige lande rundt omkring her i Asien, som overhovedet ikke bliver registreret. Vi har også Sydamerika, der er også mange af de tal der, har også været underrapporteret i mange, mange år, i over et år.
deres tilfælde, så du kan se, at USA er jo bare fuldkommen rødt. Så må ikke smitten er lige så stor i Sydamerika, som den er i USA. Der bor jo kæmpe, kæmpe byer, São Paulo, og der bor 10 millioner. I Brasilien her, der er jo kæmpe, kæmpe byer, der ligger rundt omkring her. Yes, jeg ved ikke engang, hvor São Rio de Janeiro, São Paulo ligger her. Man kan faktisk godt bruge det her som bykort også, hvis man har lyst til det. Det vil bare som være lidt mærkeligt at bruge coronakort her som vejkort. Men det kan man faktisk godt. Man kan gå helt ned og på gadenavn her. Vi er inde i São Paulo et eller andet sted her. Man kan også vælge andre. Image, man kan lave satellitkort. Så man kan simpelthen bruge det til et vejkort, hvis man har lyst til at bruge coronakort til det. Det er nok ikke mange, der har lyst til, men der er faktisk også en map. Det er topografisk, når det er street map. Her. Nå, det er et vejkort. Kan man jo gå ind i København der. Men det var så i år siden af det første tilfælde, der har vi, det så må være Kongelig Biblioteks have, og så Christiansborg har ikke været der i en mega mange år. Det var altså spændende at komme derind. Det Kongelig Biblioteks have, jeg har ikke været der, Tøjhusgade. Christiansborg, jeg har ikke været derinde, siger ruinerne Christiansborg her. Det kan man så få satellitkort her. Nå, det er nok det der Christiansborg ridebane her. Ruinerne under Christiansborg, det er aldrig så Christiansborg slotsplads. Og trappen til Folketinget må være her et eller andet sted der. Yes. Det kan jeg ikke lige finde nu, for jeg er ved at være træt. Nej, er det ikke her, og så er det trappen til Christiansborg, der er herinde måske. Der er det nok, det er nok trappen til Christiansborg, det er her. Jo, det er nok her, men den er væk på kortet af en grund. Det er retuseret væk, men der har vi cykelstativerne der ved trappen. Nej, der har været en trap der til Christiansborg, men den kan man nok ikke se. Den er de taget væk på Google her. Yes, det er også lige meget. Men må vi se, hvad der sker. Men regeringen satser jo på massetestning nu og massevaccination. For at lave smitteopsporing, og den oplukter også, åbner selvfølgelig ikke bare alting uden krav. Der er jo krav, og dem, der møder op på ungdomsuddannelse i dag og videregående uddannelse, de skal have en negativ coronatest 2 gange om ugen. Så det er jo rigtig meget for at møde op til undervisning, de skal vise noget negativ test på videregående uddannelse. De skal jo ikke bare møde op, så det er ikke bare sådan der. Men vi nærmer os, folk er trætte af coronavirus, vi nærmer os foråret nu, jeg tror. Når vi når frem til 1. maj, så er folk nok bare ret trætte af det her lockdown og coronavirus. De vil ud og zone, ud og nyde solen. Ud og nyde livet lidt. Inde i Københavns Havn her, sidde her og drikke en øl. Der har jeg ikke været inde 10 år. Hvis det ser jo mærkeligt ud her, så der er is. Nej, det er nok krusninger på vandet der. Det er bare noget dårligt foto og noget vand der. Jeg sætter lidt normalt ud igen, yes. Nej, folk er godt. Mennesker er jo sociale mennesker. Der er ikke nogen mennesker, der kan holde ud og rende rundt alene flere år i lejlighed. Det har jeg jo nu prøvet. Det er jo 20 år, jeg har været på førtidspension. Så det er jo ikke noget nyt for mig, det der at have et liv alene i lejlighed. Så det er ikke det, der er mit største problem. Mit største problem er nu, at min økonomi er gået sort, og jeg er gået 5 år nu og betalt på dit online-lån. Jeg har lige betalt 7.200 kroner i dag i min førtidspension. Det skal jeg også næsten næste måned.
Jeg kan, hvis jeg vil være med at bruge penge på mit kassekredit, så falder mit afdrag måske 140 kroner. Så skal jeg betale 4.100 kroner cirka, for det er altså lidt over 4.200 jeg betalt i dag. Så næste måned skal jeg så betale 4.100. I stedet for lidt over 4.200. Eller lidt under 4.250. Men det er ikke noget, der hjælper mig fantastisk. Jeg har brug for flere tusind kroner om måneden. Så men jeg er selvfølgelig godt træt af det, men jeg bliver hjemme det her måned af forskellige årsager, også på grund af coronavirus, og jeg har kun 900 kroner tilbage nu. Jeg bliver hjemme resten af måneden, ved du hvad, nu gider vi ikke lave mere video i dag. Så vil jeg stoppe videoen, yes. Godt.